Okay. Hvad står der her på listen? Vi har planlagt det. Selvom det er et frit land og alt muligt, så bliver man nødt til at lave en god liste over, hvad man vil spille og læse op. Ellers ender det i koks og kaos og gøj, og I ved, hvordan det går. Så spiller vi en over, der hedder Uhu. Det handler om en pige, der hedder Karoline. Efter skole. De fandt hende efter 28 minutter. Nu sidder hun i det varme vand, tænker tilbage og tuder og tæller tårerne. Og de ting har ikke noget med hinanden at gøre.